Den 12. maj, det er jo en global aktionsdag. Hvorfor synes du, man skal gå på gaden 12. maj? Fordi vi skal slås for et bedre samfund, for en bedre verden. Jeg skal ud på gaden og protestere i den 12. maj. Og det er en protest, som er over hele verden. Det er ikke første gang, vi gør det. Vi gjorde det sidste gang, var det 15. oktober sidste år. Mm-hmm. Og grunden til det er, at vi har et globalt problem. Et meget stort problem. Og vi siger, at vi sætter det sådan enkelt op, at det er 1% af menneskeheden bliver rigere og rigere, mens resten bliver fattigere og fattigere. Og vi har set, at det og vi kan forandre tingene. Det har vi vist. Og vi skal bare blive ved med til politikerne og det rige mænd. Det ene, det er 1%, de hører på os. Det var enkelt. I dag ser vi i alle lande, at mennesker bliver smidt på gaden. Arbejdsløsheden vokser, og vi bliver værre og værre. Og det er simpelthen uacceptabelt. Og vi må slå klar på en dag, selvfølgelig ikke. Men vi må, og vi skal